Jeg står herude foran Freks maskine- og kædefabrik. Den blev grundlagt i 1854 af Søren Freks. Han fik den finansieret økonomisk af sin far. I de første år producerede Freks maskine- og kædefabrik mange maskiner og ting til østjysk jernbaneindustri. Freks maskine- og kædefabrik producerede til drejeskiver og sporskifter til østjysk jernbaneindustri. Men udover det, så var de også meget kendt for deres klokker. Det skete senere hen. Jeg står nu foran Roma-fabrikken, som blev grundlagt af Rasmus Otto Mødsted, født i 1838. Han anlagde den første danske margarinefabrik, som hed Aarhus Bowery Company. I 1885. I 1888 blev Danmark det land, der brugte mest margarine. Hver indbygger brugte i gennemsnit 20 kilo om året. Vi står her foran chokoladefabrikken i Jørgensminde, Klostergade 7, inde midt i Aarhus Centrum. Grundlagt i 1912. Chokoladefabrikken i Vigerslevinde er så senere i 67 blevet lavet om til blandt andet diskotek herinde. En tobaksbar, der er lidt her. Jeg er nu gået om til den anden side af bygningen, hvor man kan se, hvor stor bygningen er. På Elvigersminde er de kendt for at have produceret sambaflødeboller. Men desværre de kom ud for nogle økonomiske problemer i 60'erne. Det anledte så til, at de måtte fyre halvdelen af alle deres arbejdere. Og senere blev nødt til at flytte til Skanderborg. Det var så alt, hvad vi havde at sige om Elvigersminde. Tak for det.